God aften, Ikast! Jeg sagde god aften, Ikast! Ja. Okay, vi vil spille et kvarters tid nu. Og vi vil starte ud med at spille et nummer, som handler om vores hjemby Sundt. Hvis jeg skal sige én ting, så er det at lade være med at flytte til Sundt, fordi at det er meget kedeligt at bo der. Men hvis det så egentlig sker noget godt, så sker det på Hjelevej 64, og det er også det, vores nummer hedder. Der sker ikke så meget i Sundt. Hele lortet synker til bund. Der er ikke så meget at sige. Der kunne ikke gå til at blive. For når der er bedst i 74 i 50, så der kunne et sted ske. There's a meter her i Sundt. Så superbussen ligner kun. Regnet stopper aldrig her. Når der er bedst i 74 i 50, så er der kun et sted at ske. Hvis vi 74 i 50, så er der kun et sted at ske. Her er det så meningen, at det er jer, der skal til at synge med nu. Er I klar på det? Jeg sagde, jeg er klar på det! Okay. Okay, det kommer til at foregå sådan her. At I skal synge med på alle gange, hvor Hjelevej 64 blev nævnt. Er I klar? Og det er på Hjelevej 64. Det er på Hjelevej 64. Det er på Hjelevej 64. Skal jeg så råbe af, hvad jeg kan? Okay. Det var meget godt det der, men jeg er sikker på, at I kan gøre det meget, meget bedre. Så nu prøver vi at tage det hele, hele musikken på. Er I klar? Okay. Er det på Hjelevej? Er det på? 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 Whoa!
Tak, Per.